My name is Cinema. My name is Italy. My name is Valdemar. My name is Mir. My name is Cecilia. My name is Rosa. My name is Daniel. My name is Emilia. My name is Leo. My name is Rasmus. My name is Mario. Or Kaboom. My name is Christopher. My name is Konstantin. My name is Sola. My name is Alexander. My name is Andreas. My name is Max. My name is Rico. My name is Esther. Vi skal filme skolegården. Nu skal vi hen til klatrestativet. Her har vi balkonen. Der er rigtig god udsigt herfra. Det er lige trappen, det her kun. Her har vi en hængerude. Og så har vi noget tutelut her, som jeg ikke vil være. Hej. Vi vil gerne vise jer løbehjulskælderen. Kom med. Det her løbehjulskælderen, der er en hel masse løbehjul. Ja, der er træksløbehjul og alle mulige løbehjul. Så nogle løbehjul, hvor der er bremser bagpå, så, hvor de slår gnister ud af. Der er alle mulige løbehjul. Og så er der også nogle med lys, og så er der også nogle, hvor der, de har skrevet deres navn på, som her. Ja. Der er en, der har skrevet Frida. Frida, ja. Det er fordi... Og der er nogen med klistermærke på. Ja, prøv at se dem her. Dem er, det er sådan en, hvor der kan sige du. Hvad vil du sige, Konstantin? Det her er vores isted. Og det er her, hvor vi får is fra. Hvor man kan bestille is. Is-lokalerne, hvor man får mad med os. Man bestiller det hjemmefra, når så hver dag skal nogle dukse, som tager skrald ud, mælk, som man også bestiller, og eat. Så kan man tage det op til klassen og spise det. Vi ved ikke, hvad der er i dagens bolle. Ved vi ikke. Det er sådan, som der vi spiser her i klassen. Altså, her der deler vi mad ud, så går vi ned og henter det. Ned i et idrum, som der vi også filmer. Og så har vi også... Det der, det er sådan, der er mælk. Ja, jeg ved det. Der er mælk, man får. Det er der mange her. Har I den samme? Der er også nogle, der får første med. Nej, det er sådan. Det er kæft. Vi vil gerne vise jer med vores røde gang, som det er, vi bruger i frikvartererne, når det er, vi fryser. Så kan man gå herind, og kan man gå herind og få varme. Det her, det er et hul ud af gangen, hvor man kan sidde og lave lektier. Og så kommer vi videre. Du, og det er rengøringsdag. Skab! Skole 2. U. Og der er det så toilettet udenfor. Der er også nogle andre, men vandtrykket er ikke så godt der. Og det er godt herfra, og kan det blive bedre end andre folk, der er på den land hernede. Og der er toilettet. Så, se senere.
kan I høre, hvordan man tæller til 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vi vil gerne lære jer at sige jeres navn på dansk. Det lyder sådan her. Hej, jeg hedder Selma. Hej, jeg hedder Emilie.